Hej, og tak fordi du ser med på videoen. Min kanal den hedder Lasse Snakker, og jeg skal så snakke om spil og svare på dine spørgsmål, og som du kan skrive ned i kommentarboksen. Og tutorials, hvordan jeg designer og forskellige ting. Jeg er i gang med at lære at programmere, og det er faktisk rigtig sjovt. Jeg kan ret meget PHP, og lige nu er jeg også i gang med at programmere min hjemmeside, så ja. Men der kommer nye videoer ud snart, så I kan allerede abonnere nu. Det er lige her over videoen, hvor der står abonner. Så jeg glæder mig til, at du ser mine nye videoer. Og ja, hej hej.